kom så, skat. Hvad du er dygtig. Det var godt. Ja, du er så dygtig. Kom, op igen. Dygtig. Ja, det var godt. Er det for spændende til, at han er til at græde? Ja. Nu tror jeg, du skal over vende ham. Skal jeg hjælpe dig med at vende? Hej, Alfred. Hej, skatte. Hvad er du dygtig. Dygtig. Det var godt. For satan. Hvem er stærkest? Nå. Så er der bare rollatorbash. Ja, det er ligesom en radiobil. Og det er svært at løfte ham samtidig med at løfte det. Gud, køn. Den synes jeg var ellers, jeg havde ikke været i den der var det ikke? Ja. Den var også velkommen. Jeg kan starte det. Jeg står og leger. Ja. Ja. Kan I lige rykke mod om hinanden, så vi en gang så kan se, hvor dygtigt jeg er? Sådan. Hej, Basse. Han var han dygtig. Han er altså lidt vakkelvort, men han er sød. Er de bare gode? Er de dejlige unger? Ja. Er du en god vågne?